Det var sådan. Hej alle sammen, velkommen til den her video. I dag så jeg med en af mine venner. Come on, bro. Halløj! Ja, vi sidder og venter på en bus lige nu. Ja, Ja, jeg er en kedelig bus. Ja, jeg er faktisk stadig i skole. Ja, Faktisk. jeg er lidt ligeglad, men hvornår fuck kommer min bus? Vi må ikke engang spille Roblox før 30. Så det skal være helt præcis. Og vi er ikke fri fra skolen, men det er ikke så fokutivt mere, så det er et. Det var ikke min fejl. Vi skal vente i, jeg ved ikke, 25 minutter. en time mere. Ved du? Så sidder jeg bare herude og chill. Men ja, det er fint nok. Altså, det er bare lidt nederen. Okay, jeg kan ikke bare sige, det er fint nok, og så er det bare lidt nederen. Altså, what the fuck? She said, you think the devil... Okay, Det er nok dig. der kommer der en taxa. Det er nok dig. Nå, vi ses.